Jeg er meget glad for det. De sidste par dage har været lidt mærkelige. Jeg fik at vide, at der kom et tilbud et par dage siden. Så det var lidt mærkeligt at spille i går mod FCK. Men jeg er selvfølgelig rigtig, rigtig glad for at være FCK-spiller i dag. Det er vi jo selvfølgelig rigtig, rigtig glade for. Rurik, det er en spiller, som vi kender igennem lang tid i Superligaen, men altså først og fremmest i OB. Han har gjort det fremragende i lang tid og været en rigtig dygtig spiller. Vi har i lang tid manglet supplement, kan man sige, på den position på vores hold. Bolaños har, hvad kan man sige, været den eneste reelle valgmulighed. Nu får vi et rigtig godt alternativ. Jamen, FCK det er en klub, som alle spillere i Danmark gerne vil spille for, og altså man kan kun være stolt over, at FCK viser interesse, og det gjorde det, så det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig glad for. Jeg håber, at folk har forståelse for det her, at jeg tager det her skridt, og ja, det er egentlig bare det, faktisk. Ja, det er en god mulighed for mig at tage det her skridt og til at blive endnu bedre som fodboldspiller, som jeg gerne vil og gå efter. Rurik, han har en lidt anden profil, kan man sige, som spiller. Der er lidt mere tyngde bagved. Der er lidt flere kilo. Der bliver fightet lidt hårdere, hvad kan man sige, defensivt. Men han har altså også stadigvæk noget gennembrudskraft. Så en dynamisk spiller, som altid leverer 100%. Ved du hvad, vi bliver til at beslutte, at vi skal sende ind i dag til UEFA. Så der skal jeg indgå alligevel. Så finder vi sgu lige frem. Skal jeg se, om vi så kan få den 19'er? Altså, vil vi have det? Ja, vi kan jo bare blive ved nummer 19, der vinder. Du skal lige ned i bolden og sige, at vi har en 19'er. Det blev så nummer 19, som jeg er rigtig glad for. 9-tallet har jeg altid haft været lidt glad for. 19, det håber jeg, at giver mig lidt held også. Nu her står vi jo på den sidste dag, og så kunne det se lidt tilfældigt ud, selvfølgelig, at det lige skulle blive i dag. Men rent faktisk, så har vi været på Rurik flere omgange. Også da han var i Viborg, hvor han også viste sig frem. Men OB var lidt hurtigere dengang. Nu finder vi, at tiden er rigtig. Vi synes, at vores hold præcis trænger til en profil ala Rurik, og vi er rigtig glade for, at det kunne lade sig gøre. Jeg skal selvfølgelig bidrage med så meget som muligt, og vi skal, FCK er en klub, som skal vinde mesterskabet hver eneste år, så det vil jeg rigtig gerne være med til og hjælpe så meget som muligt. Rurik fik vist sin kvalitet igen i går, det må vi desværre bare se, var på OB's side, men nu er det heldigvis os, der kan gøre brug af dem fremadrettet. Jeg prøver at levere en god indsats hver eneste gang, jeg spiller. Jeg arbejder rigtig hårdt, og det kan tilskuerne forvente, jeg gør altid. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kommer med lidt kvalitet også, med indlæg, og selvfølgelig håber jeg, at jeg scorer mange mål. Jeg er sikker på, at Rurik fra nu af vil gøre alt, hvad der er hans magt for at skrabe så mange point sammen til København som overhovedet muligt. Og vi glæder os bare over, at Rurik er her. Ragnar og selvfølgelig Sølve er... Vi er alle sammen gode venner, så det bliver dejligt at blive holdkammerater med to islændinger.